Godmorgen. Og værsgo. Tusind tak. Klokken var 6:45, da Fore Aarhus bød medlemmerne på rundstykker og valgsnak ved hjemme- og sygeplejen i Odder. Hvad med et morgenrundstykke? Hvad? Det var da ikke dårligt. Og en lille tanke på efterlønnen. Ja, og valget. Ikke også? Formålet var klart. Godmorgen. Medlemmerne skulle gøres opmærksom på Venstres, Konservatives, Dansk Folkepartis og De Radikales forlig om at forringe efterlønnen efter valget. Jeg tror folk, de synes, det er rart dels at se os som fagforening, men også at vi kommer ud og får den her morgensnak af. Det tror jeg betyder noget. Jeg tror også, det kan være med til at ændre på nogen, der er lidt vaklende. Det tror jeg faktisk godt, det kan. For Aarhus fortsatte indtil de ansatte var midt på arbejde, og de overskydende rundstykker blev afleveret på byggepladsen lige ved siden af. I er 6, mand. Til glæde for håndværkerne, der også fik lidt foresynspunkter med på vejen. Senere gik turen til Banegården i Odder, hvor pendlerne fik læsestof og morgenmad med på vejen, og troen på, at efterlønsspørgsmålet kan flytte stemmer, er stor. En ny undersøgelse, lavet af Opinion for DR, viser nemlig, at 55% af danskerne vil bevare efterlønnen. I januar var det tal kun 46%. Jeg håber på, at vi får en politisk sammensætning, som betyder, at vi bevarer efterlønnen til gavn for vores medlemmer. For Aarhus fortsætter valgkampen med arrangementer frem til valget.